Dette symbol er Martinus symbol nummer 11, bliver ofte omtalt som hans hovedsymbol. Og det skyldes jo altså, at det er et symbol på alt, hvad der eksisterer. Det symboliserer det evigt levende, uendelige univers. Og på det foregående symbol så vi, at Martinus arbejder med 6 grundlæggende energier, og tilsvarende findes der så 6 riger. Der findes 6 tilværelsesplaner. Og det, vi kender bedst, det er jo her med den indigo farve. Slutningen af dette åndelige rige her kender vi som mineralriget. Og efter mineralriget, så kommer man ind i planteriget, som er symboliseret med den røde farve. Via kødædende planter kommer man så fra planteriget ind i dyreriget, og vi udvikler så frem imod det rigtige menneskerige. Denne stjerne her symboliserer indgang til et nyt og et højere tilværelsesplan, som Martinus kalder det rigtige menneskerige. Men her med jordklodens placering, det er en jordmenneskehedens placering. Her står vi i udviklingen, og denne sky her rundt omkring jordkloden skal symbolisere, at de mennesker, der lever på jordkloden i dag, de er på forskellige trin i udviklingen. Men fælles for os alle, uanset hvor vi står i udviklingen, er vi på vej op imod stjernen. Vi er på vej op mod kosmisk bevidsthed. Vi er på vej imod fuldkommenhed. Og ved denne stjerne, der får menneskene, som jeg omtalte før ved det første symbol, der får man altså kosmisk bevidsthed. Man bliver et kristusvæsen. Man bliver et fuldkomment væsen. Og i den første tid efter denne fuldkommenhed her i det rigtige menneskerige, der kan man leve på et fysisk plan. Men man vil alle få de evner, som Kristus havde. Man vil være i stand til at materialisere sig og dematerialisere sig. Og efterhånden vil man holde op med at materialisere sig på det fysiske plan, og så vil man gå ind i de højere åndelige verdener, hvor vi så altså har det rigtige menneskerige. Der kan man også arbejde med skytsengelarbejde, man kan arbejde med verdensgenløsningen, altså med at styre udviklingen på en hel klode. Og heroppe i det grønne område, der går man ind i intelligensens kulmination. Den gule farve kan jo symbolisere følelsens eller kærlighedens kulmination. Og det grønne rige, altså intelligensriget, visdomsriget, det er altså intelligensens kulmination. Og som jeg nævnte, har jeg skrevet en bog, det hedder Martinus Darwin og intelligent design. Og ifølge Martinus, så bliver dette intelligente design lavet i visdomsriget. Og det er baseret på erfaringer, som ligger flere århundreder og tusinder tilbage, og erfaringer fra fjerne kloder osv. Maskiner og apparater osv. kan efterhånden indbygges i kød og blod. Alle de opfindelser, som mennesker gør i dag med internet og kameraer, satellitter og mobiltelefoner og computer osv., der vil også være mulighed for, at nogle af disse principper kan bages ind i kød og blod, så man i al fremtid kan få nye organismetyper. Meningen med det evige liv er, at man i al evighed skal kunne opleve noget nyt, og meningen med det evige liv er jo så altså også, at man skal i al evighed kunne få nye organismer. Og efter intelligensens kulmination kommer man ind i det rige, Martinus kalder for den guddommelige verden, hvor vi har intuitionens kulmination. Det er det højeste trin i udviklingen. Der kan man næsten sige, at der sidder man altså på Guds egen trone, eller det er det sted, hvor man har mest overblik over hele universet og ser det hele. Og intuitionen er også karakteristisk for at få de store idéer. Her får man idéerne, og her udfører man idéerne i et design, når man afprøver det i praksis. Men det er altså det højeste tilværelsesplan. Kan man jo sige, det svarer til middagen i dagskredsløbet. Det svarer til sommeren i årets kredsløb. Hvorimod dyreriget, det svarer jo så til midnat, eller det svarer til vinteren i årets kredsløb. Martinus taler jo om, at døgnet har et kredsløb, hvor jo lyset kulminerer ved middag, og mørket kulminerer jo om natten. Og så har vi også et års kredsløb, hvor lyset kulminerer om sommeren, og det og mørket kulminerer om vinteren. Og så arbejder Martinus altså med et endnu større kredsløb, som han kalder for et spiralkredsløb. Og der er det så altså her i dyreriget, at der er det egoismen, der kulminerer i dyreriget, og her er det kærligheden og altruismen, der kulminerer i den åndelige verden. Men efterhånden så trænger man også til et hvile. Alle disse tilværelsesplaner har man kommunikeret med andre levende væsener, og man går ind i en slags erindringsverden, som han kalder for salighedsriget, hvor man får lov til med hukommelsen at overskue hele dette kredsløb. Med intuitionen kunne man her få lov synsmæssigt at overskue. Man kan se det hele, og her får man lov til at opleve det hele. Og den drivende kraft i udviklingen, det er sult og mættelse. Og lige så snart man er mæt af én ting, så længes man efter kontrasten. Hvis man er mæt af varme, så længes man efter, at det bliver køligere. Og hvis man er mæt af kulde, så længes man efter, at det bliver varmere.
Hvis man er ensom, så længes man efter selskab. Har man haft for meget selskab, så længes man efter at blive ensom. Og sådan er det også, at man kan blive mæt af den fysiske verden, så længes man efter den åndelige verden, men man kan også blive mæt af den åndelige verden, og så længes man efter den fysiske verden. Det, der er den drivende kraft i al udvikling, det er i virkeligheden væsenets egen ønske, længsler og begær. Og det er så vidunderligt indrettet her i livet, at alle ønsker, længsler og begær går i opfyldelse. Problemet er bare, at det tager lidt tid. Og det vil også være mere logisk på den måde. For hvis vi kun levede én gang, så sad der nogle stenaldermennesker og frøs i en hule og ønskede at få det varmt og godt og rigeligt med mad. Men de fik det jo aldrig, for de levede kun én gang. Så de moderne mennesker, de har i dag alt det, de længtes efter. Men hvis vi aldrig har levet før, så har vi jo aldrig ønsket at få det. Så det er jo lidt absurd. De goder, som andre ønsker at få, får de aldrig. Og de, der aldrig ønsker at få goderne, så får de dem. Men vi har selv været stenaldermennesker. Vi har selv været abemennesker. Vi har selv været dyr. Og det er da vidunderligt at tænke sig, at alle ønsker og længsler og begær, de går i opfyldelse. Og jo flere smerter og lidelser og problemer vi får, jo mere udvikler vi os. Jeg synes selv, at en af de største ting i Martinus' verdensbillede, det er, at han forklarer meningen med lidelsen. Dels er det nødvendigt at have været ulykkelig for at kunne føle sig lykkelig. Dels er det nødvendigt, at man har været ensom for at kunne føle glæde ved selskab. Men det er også det ved det, at smerter, lidelser, problemer udvikler vores medfølelse og vores medlidenhed. Og det er det, der bringer os frem i udviklingen og gør os mere humane og kærlige. Og Martinus mener, at på det personlige plan og også på det globale plan, kan der stadig være visse problemer og vanskeligheder forude. Men hvad gør dog det, siger Martinus, når man tænker på, hvilken umådelig lys og lykkelig fremtid, der venter på menneskeheden?